Hvad så alle sammen, velkommen til denne her video. I dag skal vi simpelthen lave en setup-tur af mit fars racing setup. Og det her setup, det koster altså ca. 80.000 kroner. Og det er altså fordi, at min far han har opgraderet det. Hvis I har set videoen for ca. 2 år siden, hvor jeg lavede en video med ASR, så var det altså et helt andet setup. Men nu har min far opgraderet det, og det er også ham, der sådan har taget over setupet, kan man godt sige, fordi jeg ikke spiller så meget iRacing mere. Så det er det simpelthen min fars setup nu, og han har brugt rigtig mange penge og selvfølgelig meget tid på det her. Han har lavet en masse ting, han har brugt noget 3D-print og sådan noget. Altså det er et crazy setup. Og jeg ved faktisk ikke så meget om alle de her retter pedal og wheelbase og sådan noget, så jeg tænker, at jeg vil have min far til at forklare, hvad alt det her grej det er. Og inden min far begynder at lave en setup-tur, så smid lige et kæmpe stort like, hvis I gerne vil se en video, hvor jeg prøver det her setup af. Måske noget Formel 1, Le Mans, iRacing. Skriv det ned i kommentaren, hvilket spil I synes, jeg skal prøve. Så har min far sat sig ned i rigget. Det er ham, der skal forklare om alle de her forskellige ting, som jeg ikke har styr på. Skal vi ikke starte med rattet? Jamen det her, det er jo sådan et GSI Hyper P1 med 6 paddles. Du har fortalt, at det er en af de sådan mest dyre og eftertragtede ret. Er det rigtigt? Nej, det er nok ikke dyrest, men det er i hvert fald, de har rimelig godt ry inden for ret. I hvert fald i en god kvalitet. Ja. Og du har 4 skærme. Hvorfor har du brug for 4 skærme? Det forstår jeg ikke. Jeg bruger ikke engang 4 skærme. Det har man nok heller ikke, men ja. Det er da fedt at have flere skærme jo. Den har selve, hvad hedder det, bilens rigtige dash. Det er det, den har rigtigt. Jeg kan prøve. Det er inde i bilen. Prøv at se. Det er fuldstændig samme dash. Bare på en skærm. Det gør det mere sådan virkeligt. Men når du ikke spiller, står så ikke den her, det her dash i vejen? Enten spiller jeg, eller spiller jeg ikke. Men hvis det står i vejen, så kan jeg altid tage det af. Altså det sidder med magneter, så jeg kan styre højden. Åh, okay. Og hvad bruger du de her lys til? Det forstår jeg ikke helt. Det er sådan nogle, der hedder LED Browse. Den viser traction control, ABS, og jeg har også sat spotter til. Nu lyser den lige, jeg bruger inde i pit. Altså, der er ingen grund til alt det lys, men det er sådan en profil, jeg har lavet. Ja, og jeg kan se, du har 2 streamdæk. Hvad skal du bruge dem til? Du streamer jo ikke. Nej, det er faktisk rigtigt, men man har nok også kun brug for et. Jeg har købt det her til at bruge til lyd, hvor jeg har alle mikrofon, Discord, browser, iRacing, og jeg har også nogle spotter på. Lyd og så lys. Her kan du styre lysen. Hue lys, så kan jeg se, hvis du kigger derop. Hvad bruger du dem til overhovedet? Jamen, det er sådan set, når man kører, så bliver det mere virkeligt, hvor du kan have skygger på. Når du kører ind i en skygge, så slukker de. Og så har du det andet streamdæk her? Det bruger jeg sådan set til genvej til de forskellige programmer, jeg bruger. Ja. Altså, man kunne godt nøjes med bare et stort streamdæk og så bladre i det. Men når du kører, så er det bare rart nok at have tingene. Den her, det er også en form for streamdæk. Det er jo sådan en buttonbox, hvor jeg har forskellige genveje til at se, hvordan min bil har det fast repair, og hvis jeg ikke skal skifte dæk ind i pitten, og hvis jeg kun skal skifte højre eller venstre. Altså de forskellige hurtige ting, man kan trykke på. Det er kun race, altså når jeg spiller, så ved jeg, at det er kun, når jeg spiller, jeg ved at køre. Du skal begynde at streame. Skal du ikke det? Gutter, like den her video, hvis min far han skal begynde at streame på Twitch, hvor han kører noget iRacing. Det kan være, at jeg skal bruge din konto. Han har lige fået en ny computer, og det er, altså det er et bedst. Jeg ved ikke, jeg kan ikke se det så godt. Hvad er det nu i? Der er en Ryzen 7. 7800, 4070, Ti Super. Hvor mange RAM? Du havde 64? Ja, 64 RAM. Det er nok, der er dyrest i det her setup. Det er nok pedal. De er fra Simicu. Det specielle ved dem, det er, at der er ABS. Så hvis du prøver at gå derned. Så hvad? Der er jo ABS i de her Active Paddles fra Simicu. Så hvis jeg bremser, jeg ved ikke, om man kan fornemme det, så er det ligesom ABS'en i en rigtig bil. Ja, den ryster så, lidt. Så giver den rumble. De så er lidt halvpion. Det er nok en af de i hvert fald dyreste pedaler. Hvad har de kostet? De koster 3.000 euro for et helt euro? Sæt. Ja, for et helt sæt. Så har du også et webcam, kan jeg sige. Hvad bruger du det til? Det bruger du ikke, eller hvad? Nej, det er faktisk en af de gamle. Ja. Og så Simicube 2 Pro wheelbase. Det er wheelbase. Det kan du ikke se. Den er bagved. Den giver sådan rigtig godt feedback med 25 Nm. Og hvad er det for nogle skærme? Det er 32 tommer. Ja, er de samme alle sammen? Ja. Nej, den her det er en 27 tommer. En 1080, den øverste. Okay. De andre det er 1440. Hertz, hvor mange?
165, tror jeg. 165. De her tre, det er jo sådan set ikke nogen, jeg har købt. Det er nogen, jeg bytte. Jeg ved ikke, om I kan huske vores 49-tommer ultrawide. Men er det ikke bedre at have én skærm end tre individuelle skærm? Ja, det er sådan lidt personligt, hvad? Men min bedste... Du har også dem her, jeg har set. De der imellem skærmene. Ja, det er sådan, man fjerner bissel, ja. Ja. Og skifter. Ah, på den måde. Ja. Så kan du se. Så kan du ikke se de der kanter. Så bliver det til én stor skærm. Ja. Det er ret fedt. Du har også blæser eller sådan noget. Det er vist. Det bliver rimelig varmt, du kører. Ja. Så jeg har sådan en knap her, der kan jeg trykke. Så kommer luft. Ja. Og dem kan du også styre sådan, at jo hurtigere du kører, jo mere blæser de. Ja. Men jeg har bare sat den til en blæserknap herovre. Så hvis jeg lige pludselig får varme, så kan jeg bare lige trykke hurtigt. Du har også sådan noget rumble under sædet. Ja, eller det er sådan, ja. Nogle bass-checkers. De gengiver jo rumbles, når du kører over curbs. Du kører ud på græs, eller kører ind i nogen, eller gearshift. Så giver den også lige sådan et rumble. Det er også ret fedt. Det giver også sådan lidt mere til kørsel. Hvad bruger du så til lyd? Men der har jeg dem her. Sådan nogle in-ear. Nu kan jeg ikke huske, hvad de hedder. Men vi kan lige linke til tingene i beskrivelsen. Ja, så alle tingene, ja. De står altså nede i beskrivelsen, hvis I gerne vil vide. Den her havde i hvert fald en god mic. Det er derfor, jeg valgte dem her. Jeg kan ikke lige trådløs, fordi at, hvis nu man kører, og du mister batteri, så er det bare træls. Ja. Du har også højtaleren, også fra sidste video. En Cantana fra Creative. Også sponsoreret af Logitech. Ja, og så har du også den her subwoofer her til højre hernede bunden. Det var et sæt, så hashtag reklame. Den giver altså ikke en god lyd. Men var det alt for setupet? Ja, jeg tror, vi har gået igennem alt. Ja, nogle små ting. Altså, jeg laver nogle rammer og sådan noget, du vil se. Lidt. Og det er 3D-printet? 3D-printet, ja. Så alt det her... Ja, det har jeg selv lavet. Det her, det er jo to enheder jo. Der er jo den her panel fra PSE. Og så en skærm? Ja, det er for sig selv, og så var der en lille skærm, så jeg tænkte, så laver jeg sgu bare en ramme her, så det passer. Og som sådan en kulfiber look, det er også lavet til den her. Og så du har også de her flags, ja. Det er sådan nogle flags, hvor du kan se, du kan bruge spotter. Hvis der kommer en bil ud i siden, så blinker de, og når du trykker, så kommer forskellige animationer. Der står pit, og herover der er også den her flag, så der kommer lidt forskellige ting. Der kommer grøn flag, sort flag og hvid flag. Hvad er så det næste skridt med deres setup? Skal du have upgradet noget mere? Nej. Er der overhovedet noget upgrade, tænker jeg i hvert fald? Der er nok altid noget, man kan købe det til, men jeg tror ikke rigtigt. Altså nu tror jeg også bare, at jeg skal køre, i stedet for at købe ting dertil. Du har også brugt rimelig mange penge. Jeg forstår ikke, hvordan du har råd til alt det her. Jamen det er jo over nogle flere år jo. Altså, det er jo et par år, jeg har brugt på det jo. Og så har man jo bare sådan købt sådan stille og roligt. Det er jo ikke sådan, at man bare købte det hele på samme tid. Og det er jo også en prioriteringssag, hvad man bruger pengene på. Nogen bruger pengene på dyre ure, dyre biler, dyre tøj. Jeg har så bare valgt at bruge det på den her hobby, som jeg synes er rigtig fed. Og man har ikke brug for alt det her. Du kan sagtens købe et billigt rat eller et billigt wheelbase og det hele. Jo mere man går op i, jo dyrere ting man også gerne have, eller jo bedre ting man vil have. Sådan er det også med dine ting, med computer og ja. Nå, men nu er min far blevet færdig med at snakke om det her rig. Videoen er blevet rimelig lang, så jeg kan desværre ikke nå at lave en video, hvor jeg prøver det her rig af, selvom jeg har meget lyst til det. Men hvis I gerne vil se en separat video, hvor jeg simpelthen kører, hvor det måske går lidt bedre end det her, så smid lige et kæmpe stort like og skriv noget i kommentaren, hvilket spil I gerne vil se mig køre i. Det kan være noget Assetto Corsa, det kan være noget Formel 1, det kan være noget iRacing. Skriv noget i kommentaren, hvad I synes, og så tænker jeg bare, at vi ses i min næste video.